Ja, der er fisk. Lad mig sige det. Nej. Skal jeg stramme lige? Nej. Hvad sker der? Den er ikke. Nej, det mener du ikke. Den er der stadig. Jeg kan ikke se noget. Jeg kan godt se en. Kan du se noget? Ja, der. Jeg kan se en. Nå, det er sgu givet. Det er sgu... Nej, hvor er det sygt. Den er, det er sgu krabbestang. Kom her. Åh, den er lille. Nej, den sidder fast i åkanten. Okay, bare kan lige. Hvor er det sygt. Okay, bare lægge den. Eller et eller andet. Hvor er det, den er lige op.